år, det er at gå sammen med fællesorganisationen klokken 9 nede på biblioteket. Og sidste år var der ret mange mennesker. Og det er også på baggrund her, at vi mener, at de mennesker vil måske gerne fortsætte, også i lokalområdet, ikke? Det er ikke alle, som tager ind i fældeparken. Nogle tager måske hjem, ikke? Nogle ældre mennesker har ikke lyst til at tage så langt. Nogle har børn, ikke? Og har ikke lyst til at sløve små børn ind i fældeparken. Så det kan også være en af grundene til, at vi godt vil holde det lokalt. Jeg vil godt sige til jer, at de vel 700-800 mennesker, vi har været samlet i løbet af morgenen og formiddagen, i faglige møder, politiske møder herude, sammen med jer, der har fundet vej hernede til plænen i byparken. Det er udtryk for, at arbejderbevægelsen er livskraftig og kampklar som nogensinde tidligere i de sidste mange år. Socialdemokratiet og fagbevægelsen har gennemgået en omstilling, en fornyelse på mange, mange måder igennem de 10 år, hvor vi urimeligvis og uheldigvis har måttet leve med borgerlige mindretalsregeringer i Danmark. Vi ved, at danskerne er enige med os om, at det er for dårligt, der ikke bliver gjort mere ved arbejdsløsheden. Vi ved, at der er en meget stærk krav ude i befolkningen om, at unge mennesker, alle mennesker, der har vilje og evne til at modtage tilbud, de skal have tilbud om uddannelsesmuligheder og om job. Hvordan har I fået ideen til det her? Sidste år der holdt vi jo et større rockarrangement, som ikke havde den tilslutning, som vi havde håbet på. Og nu skal man jo ikke opgive, fordi tingene ikke lykkes første gang. Det er ikke vores stil, i hvert fald i arbejderbevægelsen. Vi bliver ved, indtil vi får vores ting igennem. Og så tænkte vi på, om vi vil nu kunne starte noget op i mindre målestok. Og da vi så havde mulighed for at få et lokalt band, det er jo sådan så Jerry Gang, som er rockorkester, som spiller, de er Glostrup-mester. Og så går vi ud fra, at de unge mennesker har interesse i at høre noget rockmusik, så hvorfor ikke vise, at vi også er til kultur og ikke kun til politik. Det er jo både en kamp og en festdag 1. maj, så det vil vi godt markere. Der blev rocket noget i Glostrup. Vi siger tak til Glostrup Brøndby Lokal TV, som havde produceret og leveret disse indslag.